sælger til en kvart milliard. Nej, det jeg er virkelig glad for det. Jeg tror, hun har haft en rigtig god dag indtil videre. Jamen, jeg havde jo lidt forventet, at jeg skulle have af alle drengene en Askepot-dag. Og det fik jeg jo ikke helt. Altså, det var sjovt, det var skægt. Der var konkurrence, der var fart, og der var spænding. Den mistede lidt pusten, for jeg er næsten helt sikker på, at han lå mig vinde, i det præmien var et maleri. Så der var ikke nogen Askepots-dag. Så det blev 6. Kun 6 point. Det virkede ellers så hyggeligt. Der skal åbenbart meget mere slevide og meget mindre sød til, hvis man skal score Tanja. Efter Pierres soldates er stillingen. Pierre har nu 8 point, Martin ligger på 15 point, Ginny har 2 point, og Daniel fører drengefeltet med sine 16 point. Pierre må hellere give den gas med middagen i aften. Om lidt de 6 på date. Det går over i fejnsmækkerne nu. Hold det deroppe, jeg tør slet ikke at vide, hvordan resten af kroppen ser ud. Ej, sprøjt på klinikken 4. Hvad fanden? Jeg skal direkte ind på Statens Museum for